Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det her klip her, det drejer sig lidt om min hund, der lige er blevet klippet. Og jeg tænkte, jeg vil ikke putte det med i det andet klip, hvor det egentlig er, at hun bliver klippet, fordi det er en halv time lang. Men her, der kommer hun ud på græsplænen og får lille bage, og, eller hun har faktisk været i bage, og så kommer hun ud på græsplænen og fjoller lidt rundt, og det synes jeg lige, jeg vil fange og tage med på video. Og det bliver til en lidt længere sekvens. Men bare for at vise, hvordan hun egentlig ser ud, når hun er blevet klippet. Fordi det synes jeg egentlig, hun er egentlig ganske fin nylig. Trods hun er blevet klippet af mig. Og det ikke er en... Kan det være en muskelmus? Okay. Det drejer sig simpelthen om, at hun har været ved frisøren. Mig. Jeg har købt en hunditrimmer i Biltema. Og den er simpelthen det hele, det drejer sig om. Det drejer sig om den for ligesom... Der er meget snak inde på Facebook om hvordan overledes den her trimmer her den er, og hvor den koster, og er der en god trimmer, en billig trimmer. Så tænkte jeg, så vil jeg sådan set reklamere lidt for den her. Også selvom den her kostede mig mine penge, så der er ingenting at hente nogen steder. Yes. Jeg vil bare sige det, sådan så du er klar over, hvad filen går det her lige ud på. Efterfølgende, så kan man lige putte dem i et bad, så har du nærmest en frisk og ren hud. Og så er de helt tovlige. Jeg ved ikke, om hun bliver ved med at gøre det, men hun har gjort det i hvert fald. Altså, nu er hun så ikke så ren længere, fordi hun tør sig af i græsset. Det er også noget fjollet nok at gøre. Men så bliver vi lige huber, så må vi bare helt glad. Jeg bliver bare så glad efter at være i bag. Og man skal jo tisse. Og det var dejligt. Og det var dejligt. Godt. Ja, hey. Vi har set, at du har tisset. Det var så fint. Jeg tror sgu, du ved, at jeg skal have det ryge. Så skulle jeg nok ikke have klippet det lange af dernede. Nej. Ja, det er så fint. Kirsten, forkert. Dygtig pige. Okay. Du skal ikke til jord. Det var sgu da noget mærkeligt noget at gøre. Kan vi for fanden ikke godt blive enige om det? Altså, har vi klippet hul på den? Hvad? Har vi klippet hul på den? Har vi det? Det har vi ikke. Okay, du går. Jamen, det er ikke til at vige, før vi har spurgt dig. Vel? Jamen bare, værsgo. Du må gerne. Nå, så giver du ikke alligevel. Nej. Det skal da bare være den mærkeligste af dem alle, ikke også? Ja. Nå, det skal du alligevel. Nå, okay. Kirsten, forkert. For fanden, hør nu efter, hvad jeg siger til dig, mand. Din bums. Hvorfor du siger en bums? Din bums. Ja, det er en bangboks. Den skal også derover, ja. Det skal jeg nemlig, fordi vi giver ikke det der med, at du render rundt og bier min jord. Det er min jord. Statens jord. Og det leger den bare. På ubestemt tid. Ej, det er det faktisk ikke på ubestemt tid. Tydeligvis ikke, når der står sådan selv skilt derude. Hej med dig. Kom du lige der. Var det du gjorde? Nå, jeg var lidt i tvivl nemlig. Og nu er der flyttet fokus, så nu ved vi slet ikke, hvad fokus er jo. Du er så fjollewuff, er du? Ja, du er fjollewuff, er du? Og det er så fjolle, det er fjollewuff, og den er så fjolle. Og den er så fjolle, det er fjollewuff, og den er fjolle. Og det er fjollewuff. Og se, nu er du blevet beskidt på mausi. Nej, din grisebasse. Og det er grisebasse. Ja, du grisebasse. Men der er du også beskidt, eller hvad? Så det var mig og Kirsten i haven. I efter en frisøring. Og en lille bage. Ja, dygtig. Ja, dygtig. Godt så. Ja, du tur ind. Ja, du skal selv have lov, ikke også? Ja. På egen hånd og egen vilje og alt sådan noget. Hjælper. Kirsten og Brian i haven. Så prøver vi lige noget andet der.
Sådan. Ja. Nej, hvad? Så blev du tvunget op i det. Det var ikke fedt, hvad? Nej, det var ikke fedt. Det giver vi bare ikke sådan noget. Så lige sød eller hvad med sådan noget næste gang, så kunne det bare være dejligt. Det er da også fuldstændig ret i lige med det røv. Hvad? Ja. Fri. Du må gerne. Det er helt okay. Så længe du bliver udenfor, så må du gerne, for jeg giver ikke det der våde dyr indenfor. Hamra! Hamra! Åh, oh, hvad laver du? Hvad siger jeg? Er der biffel? Er der biffel? Er der biffel? Ah, biffel! Tænd nu! Hvor biffel den? Tag biffel! Sådan sidder hun ude nu. Så fin hun er. Ja. Og så har hun fået en lille bag også. Godt, Kirsti B. Kan prøve at komme over lyset, så vi kan se dig. Prøv at komme over lyset, så vi kan se dig. Ikke så tæt på. Vi kan godt se dig, hvis du lige står. Hvis du står lige, hvis du står lige der. Sådan. Så kan vi nemlig godt se dig. Er du fin? Det ser jo fint ud, ja. Jo, du er mega fin. Ja, wow, det er for fint. Det er så for meget fint, faktisk. Ja, det er for meget fint. Ja, yeah, det er så fint. Åh, oh, hvor er du pæn. Og det er så fint og nydeligt. Pæn og fint og nydeligt. Har du lige set, hvor fint og nydeligt du er? Okay, hun har nogle små totter her og der. Men det ser så fint ud. Prøv at se. Det er i hvert fald ikke lige så... Det er ikke lige så ujævnt, som dengang jeg selv lavede etageklipning på hende. Der blev hun godt nok ujævn. Det var ikke heldig, vel, Kisse B? Nej, det var ikke heldig. Nej, det var det ikke. Nej, det var det ikke. Nej, det var det ikke. Nej. Så det er bare stort fint nej. Men nu ser hun altså sådan derude. Det går også. Gismosen. Prøv at se. Og hun er bare træt. Nu er hun allerede ved at lægge sig til at sove oven på mig igen. Ja, det er du bare ikke, Kisse B. Nej, der er en tot, vi også har overset. Ej, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Og så lige lidt der også. Men altså meget godt gået en første gang med en trimmer, synes jeg. Godt, Kisse. Ja, godt, Kisse B. Og så er måske også lige lidt her. Det er så åbenbart ikke kommet helt i bunden. Men altså igen, det er en læringsproces. Det skal nok gå. Hun dør ikke af. Det er kun hår. Det vokser ud igen. Og vi klipper det af igen, så det går nok. Yep. Godt, Kisse. Ja, Kisse B, den er så fin, den lille Kisse B. Åh, den er så fin, den lille Kisse B. Åh, det er heller ikke så varmt, som det her før. Jeg har så meget hår på. Det var hårdt på lille bror. Ja, det var... Men den her bløde pels sidste, den forsvinder, og så bliver det sådan noget stift noget ud over det hele. Så det, der skal man nok lige være lidt mere ops på det, ligesom min far han er. Men hvis man husker at frasere hende lige inden man går i gang, så bliver det godt. Så bliver det nemt at klippe. Men den er da fin, den fluffy hale. Den lille fluffy hale, den er så fin, den fluffy hale. Du, fluffy hale. Græs. Jo. Yes, det var den video. Underlig indspark, jeg ved det godt, men det blev til et eller andet, og det må jeg så kunne bruges til et eller andet. Min hund hyggede sig, jeg hyggede mig med min hund, og hun har fået lidt vand, og hun har fået lidt græs, og hun har fået lov til at tonse lidt rundt og være lidt mærkelig. Og det var hyggeligt. Og så de her søde nærbilleder af hende en gang imellem, det kan jeg så godt lide. Så derfor så tænker jeg, det bliver altså til en video af en eller anden art, og det er, så det er simpelthen bare det, du bliver... udsat for lige her. Spændende? Nej, det er det måske ikke nødvendigvis. Men det er en video. Så tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.